I Bazar Vest er den gode handel vores fælles sprog. Her kan du få alt det, du mangler. Velkommen til Metins Grill. Det her er et arbejde, jeg har udført, siden jeg var i mine unge dage. Helt siden jeg var 12-13 år. Jeg startede som fejdreng, og i dag er vi faktisk rigtig, rigtig gammel herude i Bazar Vest. Vi består af at lave traditionelt tyrkisk mad. Byens bedste kyllingebar, 100%. Gør dine indkøb til en oplevelse i Bazar Vest. Vi har samlet hele verden under et tag og glæder os til at se dig.